come to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en mand, der i den grad går op i kunst. Mange kender ham som ejeren af Cykelbørsen, og han laver faktisk også cykler, men først og fremmest det, så er det altså kunsten, han går op i. Han har skrevet en bog sammen med Bruno Nørdam. Det er den her, der hedder Svend O. Tauser, eller hvordan det nu er, man udtaler det. Claus Ørsted, velkommen til. Tak for det. Og Claus, det der med udtalen, når jeg læser din bog, kan jeg se, at der findes mange forskellige måder at udtale hans navn på, og hvad man kalder ham. Ja, men her i området her, der kalder vi ham Tøjser. Tøjser? Ja. Ja. Og så i København, hvad kalder man ham der? Der kalder man ham Tauser. Okay. Og det er nok også den helt korrekte måde, skulle man tro, ikke? For der er jo ikke umlaut på det. Så, men vi kalder ham Tøjser. Og hvad er grunden til, at han er kommet til det? Jamen, han blev jo født uden for ægteskab af en polsk rueoptagerske nede i Vejle. Så hun havde nok hed Tøjser, uden jeg ved det. Ja. Eller Tauser. Ja, eller helt hvordan man så udtaler det. Med det, ja, ja. Det er sådan lige tænkt. Ja, og det skal vi selvfølgelig snakke lidt om. Men først kunne jeg faktisk godt tænke mig at spørge om, hvorfor skal vi have en bog om Svend O. Tauser? Jamen, altså, for det første er han jo en skikkelse, som hvis man har mødt ham en gang, så glemmer man ham aldrig nogensinde. Og jeg har jo så kendt ham helt fra, jeg vil næsten sige, fra barnsben af. Så jeg synes, man kunne jo lære meget af ham. Så den får jo chancen for også at give lidt viden om, hvordan man måske skulle gå og opføre sig og have det godt. For han havde det jo godt, selvom man vil nok betegne ham som med alle mulige mærkelige ting, ikke? For han var jo spritter, alkoholiker og bums, men han havde jo et godt liv. På hvilken måde? Jamen, han var jo tro mod sig selv, og han var jo også et troende menneske. Så mange havde jo på fornemmelsen, at han var en falleret teolog, men det var han jo ikke. Men han kunne jo slynge om sig med latinske, og han kunne jo Bibelen på dansk og latin og hebraisk. Så han kunne altid komme med en sætning fra Bibelen, så derfor troede man, at det var en, der var slået klik på grund af ulykkelig kærlighed. Så det var en af de myter, som jeg også godt vil slå ned i bogen, at det er en myte, det passer ikke. Altså, det var ikke på grund af ulykkelig kærlighed, for han læste jo faktisk en teolog. Nej, det gjorde han ikke. Det var også en af de myter, der er. Så han læste ikke teolog? Nej. Men jeg tror, og det er så ikke bekræftet, at han var jo opvokset på i et vejsenhus nede i Bredballe. Og det er... Jeg tror, at de fik lært det her, som vi andre ville læst salmevers, så fik de lært det her sentenser fra Bibelen. Og på mange, gennem barndommen. Ja, barndom, ja. Ja, så det er hængt ved det her. Og så, men hvad er det, der sker med ham? Altså? Hvad sker der, da han jo et eller andet sted i alder af 14, eller deromkring, tror jeg, man blev sendt på gaden af de her børnehjem? Ikke? Hvad sker der? Jamen, så begyndte han jo bare den rejse, som han aldrig nogensinde sluttede. Og gik rundt, altså han var jo en fri fugl, uden noget fast bopæl, og gik fra sted til sted. Og hvis det var lidt varmt i vejret, så tog han jo bare en af sine utallige overfrakker på, så samtidig havde han jo en 5-6 overfrakker på. Så det var, og sov jo ellers, hvor han kom frem, altså i buskads, eller hvis han blev inviteret ind. Var en pokkerbejde sådan med at overhovedet bevæge sig med så meget tøj på? Jamen, det var, altså, han bevægede sig heller ikke særlig hurtigt, men det gjorde han jo. Og så havde han jo en overgang, havde han en gammel damecykel, ved han, da han boede ved præsten ude i Haraldslev. Der kørte han ind til Randers på sådan en gammel damecykel. Som han lånte? Eller? Men ellers kom han omkring. Der var en stående ordre til togpersonalet ned på Randers Banegård og andre banegårde. Hvis der var nogle tomme vogne, der havde stået om natten på en eller anden perron, så man lige efter, om Tøjs han lå og sov derinde, for man ville jo ikke sende ham nogle steder hen, hvor han ikke ville. Så han sov, hvor han kom, og han var en fri mand. Og så var han jo...
Jamen, han var jo, hvor man nu har lært ham at kende. Man kan jo ikke sige, at man har lært ham at kende, men jeg har jo drukket en million bajer sammen med ham. Så jeg vil jo også synes, at noget af hans historie og noget af hans levevis vil jeg overgive til dem, der aldrig har kendt ham. For det var en oplevelse. Ja, lad os da tage fat i det nu her. For nu har du jo skrevet den her bog her sammen med Bruno Nørdam. Og ligesom prøve at fortælle historien omkring den her specielle mand, kan man godt kalde ham. Ja. Og du har selv mødt ham, og kan du ikke lige fortælle, hvordan løber du ind i ham? Jamen, han stod jo altid et eller andet sted og malede et maleri. Og det var jo ganske betagende, fordi det var jo altid et andet motiv, der kom op på lærredet, end det han havde for øje. Så det var klart, at man blev jo interesseret i ham. Der var jo flere, der på det tidspunkt, der gik rundt og malede i byen, men de malede jo, hvad de så. Men han malede noget helt andet. Han kunne stå på Rådhuspladsen og så male Genesaret sø, eller han op et af de steder ud over Randers, han opholdt sig meget. Det var, hvad hedder det, omkring minefeltet i København. Og der stod han altid nede på Kongens Nytorv, fordi der var, som han sagde, her er vejr bedst. Men så malede han så, hvad han syntes. Så det var betagende at stå, den mand, der stod virkelig og tog bestik af et motiv, og så kom der noget helt andet op. Det var noget, der fascinerede en som et ung menneske. Og så købte jeg det maleri, han havde lavet. Men hvor løber du ind hjem? Hvor er du løber ind hjem og står og ser og male noget helt andet og tænker, hov, det er sgu da for specielt her. Jamen det har nok været på Erik Mindens plads, altså, ja. Fordi der kan man huske, der stod han altid. Og så købte jeg så, hvad man havde i lommen. Hvis man havde 10 kroner, så fik man det maleri, han lige havde lavet. Og så var fidusen så jo, at så gik man over på Klostercaféen eller noget lignende, og så drak man de penge op, man havde givet for billedet, og så tøj som maleriet under ham og solgte til den næste. Så jeg har haft en meget, meget stor samling af tøj som billeder, uden nogensinde at få et med hjem. Så har jeg så lavet mig en anden samling, så nu er der et par hundrede billeder i kælderen. Ja. Men hvor stor var han? Altså, ved man, hvor mange han egentlig nåede at male? Jeg har set nogle officielle tal, der siger 6.000, men det er decideret løgn. Fordi han lavede jo, mange, mange, mange hver dag. Det var jo, altså, ja, maleriet, eller kunsten, kan man sige, ikke, var jo et middel, en vej til rusen. For han var jo altså alkoholiker, spritter, eller det skete jo samtidig, at han fortyndede, hvad hedder det, blodet med det, han ellers skulle have fortyndet med alle med, og så fik han lige en slat af spritten der. Så det tog han ikke så heftigt. Hvor store motiver, altså hvor store malerier taler vi om? Altså når han kom til sådan en by, nu for eksempel til Randers, der er en 2-3, hvad hedder det, farvehandler rundt omkring, så gik han ind og fik en stak, hvad de nu havde, og så malede han på dem, og så afleverer han et par stykker som betaling for det, og så resten, det bliver så omsat til. Og han malede jo nogen, han malede måske 10 om dagen, ikke? Og hvis han malede i 50 år, ikke? Hver eneste dag, der var heller ikke noget, det hele lørdag og søndag. Der blev en rigtig, rigtig, rigtig mange. Men der kan vel også være meget, der er gået til. Jamen det er det. Det mest af det er, hvad hedder det, er at gå til, fordi de fleste, der er blevet boren hjem af de forskellige, det er nogen, som de har købt på værtshus og sådan noget, så man har jo ikke været glad ved at komme hjem til konen og sige, nu har købt et. Så de har ikke været. Altså nu bare en overgang vil man jo fra Parnasses side ligesom hæve ham op som den som en meget, meget stor kunstner, og det vil de måske ikke sige, at han er, men han er, ja, meget, meget, meget begejstret for hans billeder, men selvfølgelig er han, men det er mest, kan man sige, at personen overskygger, kan man sige, kunsten, ikke? Men det er jo trods alt kunsten, som gør, at man skriver en bog om ham. Ja, måske. Men det er måske mindre, fordi han var hvis bare der havde været kunsten uden historien bag, så er der ikke kommet en bog.
Det er der ikke. Nej. Altså, nu er du jo kunstkender om nogen her, Anders. Og hvis du sådan skal bedømme hans kunst i forhold til mange af de andre ellers anerkendte kunstnere, som vi kender her i området, hvor befinder han sig henne på den skala? Altså, det er jo meget svært, men det er jo klart, at han ligger ikke... Han ligger ikke i topklassen, altså kunstnerisk, men det er fantastiske billeder, og lige i øjeblikket har jeg 30-40 stykker til at hænge rundt omkring i værkstedet, som glæder mig hver eneste dag. Og han er en habil, dygtig maler. Men der er jo det underlige, af en eller anden grund, så her i Randers har vi jo haft et væld af faktisk store kunstnere. Altså når vi startede, ikke, kan man sige, med de tre musketerer, Dalsgaard, Martin og Neble, ikke? Og før den tid også, og i scenen, det sagde sådan noget. Men det er alt sammen mærkelige mennesker, men store kunst. Så det er lidt mærkeligt, at man i en provins- og arbejderby som Randers har haft så mange store malere. Jeg har en teori om det noget, det ligger i grundvandet, men at vi er lidt, og vi er lidt mærkelige i Randers. Men der laves gode kunstnere, og jeg kan så ikke sige, at han hører op i den klasse, men jeg sætter stor pris på hans kunst, og han har jo. Men hvad giver den der? Altså du siger, du bliver glad ved det. Hvad er det, hans kunst giver? Altså på hvilken måde modtager du? Altså indtrykket? Altså det er jo også meget, meget fint, at han kan lave et han går jo ikke op i sådan, kan man sige, de store... maler tekniske ting. Så hvis han havde lidt blåt, som jo var hans foretrukne farve, det var denne blå farve, som også Svend Dalsgaard havde, som vidunderblå, men der havde Dalsgaarden, eller så havde man, hvad hedder det, tøj så havde den, og det var fordi, det var den billigste, så det farve, han fik af farvehandleren, der gav de ham det billigste. Men så kunne han vende lidt blåt maling, og så lidt savl og lidt jord, så kan man lave billedet ud af faktisk med ingenting. Det er jo også en ting, som fascinerer mig. Og så også, fordi man kan ikke adskille historien fra billederne. Sådan. Og der hænger jo tusindvis her i Randers af billeder. Og så er jeg jo bange for, at de bliver sat ned i kælder og smidt væk. Men Claus, du glemmer aldrig det her møde, som du har med ham her i 60'erne. Nej, det er klart. Og så ser du ham løbende, når han er i Randers, fordi Randers er jo blot en af de steder, hvor han opholder sig. Ja, han er et bestemt sted. Altså, jeg har nævnt det omkring minefeltet i København. Så var han smule i Aarhus og smule i Odense. Men ellers Vejle altså, er et meget, meget stort område. Og der opholdt han så meget? Rigtig, rigtig, ja. Og da du så skulle sætte dig ned her og skrive den her bog, så måtte du også en del til Vejle og København. Altså, jeg var altid samlet på ting. Altså, en af de ting, der jo også er lidt sjov, det var jo, at han var jo digter også og har udgivet to digtsamlinger, som jeg har været så heldig at få fat på. Og det er jo så noget af det, er jo fuldstændig surrealistisk digtning. Altså, sådan en omvandlende vagabond, ikke? Så det er jo også fascinerende, at han... Og det er noget af den første, der skriver i bogen, udkommes kun i 15 eksemplarer. Ja. Det er, ja. Så der er ikke den store succes der, men kan man sige. Men han laver jo fantastiske digter også. Ja, og han lavede faktisk også små reklameslogan, skriver det i bogen. Ja. Hvis der kom en eller anden, der havde brug for altså, det, så... Ja, jeg har jo massevis af optegnelser, han har lavet på gamle regninger og servietter og sådan noget. Også hvor han skrev sådan lidt et enkelt lille digt til... Og det var jo så omkring på værtshusene, hvor folk fik sådan lidt med et bonmo. En spændende mand. Ja, og apropos spændende mand, altså du har mødt ham mange gange, så, ja. Efter du ja. Mødte ham første gang her, ja, ja. Her i 60'erne. Altså, ja. Kan du prøve at beskrive, hvordan det var at tilbringe tid sammen med ham? Altså efter du kører maleriet for et eller andet eksempel, så, ja. Så gik I ned og drak nogle ja. Øl ind til pengene var brugt. Ja. Ja. Og hvordan var det så at sidde i selskab med ham? Var han tavs? Var han højdråbende? Nej, han havde jo et af hans specialer, det var, at han havde sådan en blikfløjte, som han så kunne spille på. Og det gjorde han så tit, også omkring på værtshusen der. Og det var samtidig et problem. Det var sådan en halvlang en, så han kom jo samtidig til at vælte deres bajere. Og så blev han jo udrådet, og så blev han jo smidt ud. Men ellers var det, at der var jo ikke... Det meste af dem var der jo ikke hovedhale i, ikke?
Altså, det var for når han mødte mig, men han kunne godt genkende mig. Han kendte mig så studenten. Det var fordi jeg gik i gymnasiet dengang, så det var den unge student, ikke? Og han sagde altid, vores gamle ven Danielsen, er han stadigvæk i Sydamerika. Og jeg kendte sgu ikke nogen Danielsen, men jeg sagde bare, ja, så vidt jeg ved, ikke? Jeg synes det var synd at sige, at jeg ikke kendte ham. Så han kunne godt kende mig på den led, men ellers var der ikke hoved og hale i det. Altså, det var så med bibelske citater og men hvorfor er det interessant at hænge ud sammen med ham? Altså, de fleste vil måske bare have betalt nogle penge og så gået videre. Hvad var det gav dig at hænge ud med en mand, hvor der hverken var hovedet eller hale i? Men det var jo nok det der, en mand, der simpelthen har lavet sine egne regler og kører. Altså, man kan jo ikke, ja, regler var det jo ikke, men altså, reglen var, at der ikke var nogen regler. Det var jo fascinerende at se, ikke? Og en mand, der kunne lægge sig til at sove midt på vejen, altså, det var selvfølgelig på grund af beruset, men altså, det var godt, så fik den ikke var så slemme træsser. Ja, ja. Så der var jo også, de unge politibetjente, det var dengang, man stadigvæk patruljerede. Det var jo også vide, hvis der var nogen snedriver om morgenen, når de startede, så skulle de lige passe lidt på, for det kunne godt ske, at tøj, så der lå ind i snedriven og sov og det. Så den der måde, at man var sig selv og den fascinerer mig voldsomt. Men hvad sagde dine venner og familie til, at du hang ud med sådan en herre, der ordentligt bygger noget ældre end dig selv? Jamen altså, allerede dengang havde jeg fået lov, altså, jeg havde fået jo altid lov til at gøre, som jeg ville. Hvad folk, de siger, at det er bare Claus, det må han godt. Altså, så det gjorde man også dengang. Så det har du været vant til selv? Ja, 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 ja. Så du har lidt af ham så, til det, selv, jamen, måske? Det tror jeg sgu, jeg lærer af ham, det er, at det der med at, ja, være sig selv. Ja. Og du beskriver også i bogen om nogle af dine møder, faktisk. Og en af dem er, hvor du sidder og leger lidt med juledekorationen på værtshus og sådan røde hår. Ja, det var nemlig muligt. Kan du ikke fortælle ikke? Jamen, det er jo, ja. Nej, folk må læse den. Folk må læse bogen og høre om, da du legede med juledekorationen. Ja, bestemt, ja. Man kan jo også røbe, at begejstring ikke er så stor for hvert ene side. Ikke? Nej. Men hun kunne da også skrive sådan en bog om for øvrigt. Kan du røve om det? Og det var noget med, at du faktisk blev bortvist for temmelig lang tid. Hvor lang tid tog det, før du måtte komme tilbage igen? Jamen det var fordi, at så begyndte jeg, at når vi mødte op dernede, så begyndte jeg at møde op i forskellige forklædninger, hvor jeg så havde et kunstigt overskæg på, og nogle gange en albeluser, så jeg kunne godt. Og hun kunne jo godt genkende mig muse, men det var jo så sådan et nummer, vi havde med hinanden. Hun fandt det fornøjeligt. Ja, ja. Så. Da du besluttede dig for, at nu skulle du laves den her bog, så tog du fat i Bjarne fra Boform. Ja. Og han var med på ideen fra start af. Ja, jamen det, altså det altså efterhånden har han jo lavet nogle bøger, og jeg har lavet om disse mærkelige folk, og han er altid. Han synes altid, det er sjovt. Når jeg synes, det er sjovt, så vil han ikke sige mig imod. Det vil han ikke. Og har du brugt lang tid på at researche, eller havde du det hele i forvejen? Altså, det er jo gennem ordene, at jeg har jo kasser med udklip og med ting og fotos. Og, men selvfølgelig også en del uskrevne kilder, altså ved mig selv. Men jeg har så snakket med også, nu bogen er kommet her, så er der masser, der kommer og fortæller historier, som man kunne skrive ind til. Men mange af historierne er jo lidt analoge. På hvilken måde? At den måde, man, de har mødt ham, i hvilken forbindelse, og så også det der, at noget, man var fascineret af det der med, at der kom et andet motiv, end det han lavede. Altså det var jo nok noget. Jeg kan jo ikke fortælle lidt om det, fordi der findes nogle ret sjove, han har også altid sjove svar på til folk, der kunne finde på at spørge. Ja, ja. Jamen han var jo, jamen det blev jo surrealistisk, ikke? Så jeg kunne måske citere et digt, ikke? Nogen står ret, andre står rør. Iskagemanden går i land i Korsør. Så det er jo ikke, den er jo ikke let at sige noget til anden, at nu er vi ude i fuldstændig i overdrevet. Det er i hvert fald det, man kalder abstrakt. Ja, fuldstændig ikke. Ja. Jeg mødte ham en gang nede på, jeg tror det var Rådhusstorvet, han kom, og han var fuldstændig drivende våget. Og jeg siger, hvad er det, der er sket, Tøjse? Jo, men jeg vil ude og fisk, sagde han så. Ude i Uglehus, så sagde han, det er,
det er da en underlig måde at fiske på. De fleste de bruger da en fiskestang og en snøre og en orm, så sagde han, jamen jeg tabte ormen, og så måtte jeg jo ned for at finde den. Så han kunne godt være lidt sammen, men han havde jo altså en kryptisk form for humor også. Hvis det var humor, det ved jeg ikke. Men jeg synes jo, han var sjov. Ja. Og han var aldrig ubehagelig, altså trods for, han var formodentlig ret beruset største tid. Altså, der var jo nogle steder, at man ligesom ikke så ham så gerne på værtshuset, men han blev ikke smidt ud. Altså, han havde et vist frirum. Det havde han. Og de her originaler som ham, dem ser man vel ikke rigtig med? Nej, de er jo medicineret væk. Så verden er jo lidt fattigere, når vi ikke. Altså, det er selvfølgelig ikke. Altså, mange af de der originaler, det var selvfølgelig ikke noget et godt liv. Tøjs havde et godt liv, men mange havde jo ikke. Og verden bliver lidt fattigere, lidt kedeligere. Altså, man kan sige, for hans vedkommende, hvis alternativet havde været, han skulle have indlagt et eller andet sted, så må man da sige, han har haft et rigere liv ved at komme rundt og have noget, han havde et godt liv, altså det havde han. Og jo, ja. Ja, og det er det, vi kunne lære noget af. Man skulle måske ikke helt gå til yderlighederne, men man kunne godt køre lidt ud af tangenten. Og han dør jo faktisk i København. Ja. Og hvad var det, han havde han fået kræft, eller hvad var det, da han døde efter livet af den kæremand? Ja, det har det nok været, ja. Så, og der var jo en stor stil begravelse med. Jeg vil ikke sige, at der var fakkeltog, men der var nogle billeder fra begravelsen, og han var jo kendt og elsket af rigtig mange. Der var ikke plads, der var ikke plads, nej. Og præsten, der begravet, har skrevet en novelle, en beretning, som også er med i bogen, Gurle Vibe Pedersen, og det var jo et underligt, altså, vagabunden og præsten, som havde et eller andet sammen. Men det er vel også altså et eller andet sted forundeligt, at man kan samle over 800 mennesker i en kirke. Det er lidt færre også forundeligt, ja. Faktisk, og kun det. Ja. Og for en mand, der aldrig har haft noget decideret tilhørsforhold, men har helt set at holde sig i forskellige byer, alt afhængig af hver vej, det tog man har sted. Jo, men det var jo, altså det ligger jo det i den der, altså mange kunne måske godt et stykke hen ad vejen måske tænke sig at gøre ligesom ham. Og så at man havde måske en hemmelig beundring for ham. Det må jo være rart at lave nøjagtigt, hvad man har lyst til. Men sådan er det jo ikke skruet sammen, verden. Men verden dengang, var den anderledes end i dag, forstået på den måde, at hvor end han dukkede op, er mit indtryk, når jeg sidder og læser bogen i hvert fald, så blev han grundlæggende set taget imod med åbne arme, og der var tillid til ham, når han gik ind i banken for at skulle låne 40 kroner, som du skriver her i bogen, fordi han lige skulle kunne lave lidt, og så kommer han tilbage senere og afleverer penge tilbage. Det havde jo nok ikke gået i dag. Jo. Nej, jeg tror ikke, man kunne leve sådan i dag. Det tror jeg ikke. Eller hos maleren, hvor man så går ind og spørger, om det lige har noget maling, så får man kunne få lov til. Nej, det tror jeg ikke. Nej, for der skulle man jo have en eller anden, også et varelager og en kasse strimmel til at passe, så det kunne man ikke. Så verden har bare forandret sig? Ja. Så der er ikke plads til originalen? Nej, det er der ikke. Det er jo fantastisk, det liv, som han et eller andet sted har levet, må man sige. Og hvad nu, når folk ser den her udsendelse, og de har siddet og læst bogen, og tænker, ham Claus, han har da rigtig mange malerier, vi skal da også have et selv. Er der noget, der kommer til salg nogensinde? Lad mig sige, jeg vil aldrig komme til at annoncere med, men det sker, at folk vrister et maleri for mig. Men det, der er sådan et eller andet. Jeg havde besøg af den tidligere kulturminister, så behøver jeg ikke nævne navne. Og hun var, jeg ved ikke hvorfor hun kom, men hun kom en tidlig eller en formiddag ind, og så hun billedet, og så sagde hun, kan jeg købe det her? Eller hvad koster det der? Så sagde jeg, nu tror jeg, du har misforstået et eller andet, for det er ikke sådan, man kan ikke komme lige og købe billedet. Der er sådan lidt hundevalpe-princip. Og så siger hun, det vil sige, at jeg skal godkendes for at kunne købe et maleri. Så siger jeg, ja, det skal man. Men selvfølgelig kan man godt, hvis man bliver godkendt, vriste et fra mig. Og blev vedkommende, som vi ikke nævner navn på, så godkendt?
Jeg godkendte den, men hun fik ikke lov til at købe. Jeg sagde, at jeg ville, men det var så fordi, det var så et maleri af Dalsgaard, og jeg ved, at jeg havde læst et sted, at hun er meget, meget glad for Dalsgaard, så hun kunne godt blive godkendt sådan. Men ikke sådan lige på første. Og det var ikke på grund af noget politisk tilhørsforhold. Cykelbørsen, som jo er stedet, hvor man jo kan komme ind og se de her malerier, ja, som du har liggende hernede på hjørnet, ja, i byen, som alle jo kender til. Du startede det i 60'erne og har haft det altid, sagde du, inden vi gik i gang med, ja, udsendelsen. Men hvornår begyndte kunsten at tage over for cyklerne? Jamen, den har været der altid også. Så jeg vil altid, der har altid været billeder overalt i cykelbørsen. Men så for nogle år siden, der begyndte jeg så at lave, der pillede jeg nogle... Blot lagde jeg nogle vægge, så jeg kunne holde nogle specielle udstillinger. Men cyklerne er jo stadigvæk, så det er jo hele er blandet lidt sammen. Cykler og kunst. Og men er der nok private, der gør noget ud af kunsten, synes du, her i Østjylland? Jamen, det kommer an på, hvad du gør ud af kunsten. Altså, der er stor interesse, synes jeg. Altså, jeg kan jo virkelig, når vi laver nogen, og så kommer der mange og ser. Men måske også, fordi der bliver lavet en... Der er jo ingen stridende lillefinger eller hævet øjenbryn i cykelbørsen. Det er jo lavet... Jeg har jo et udtryk, der siger, at kunst er lavet for cykelsmede. Altså, kunst er lavet for ganske almindelige folk. Men mange år har de jo bildt os ind, at det er noget elitært, ikke? Og det er det jo ikke. Så derfor er der også, når man skal ind i cykelbørsen, så er der lige et trin ned. Og hvis kunsten ikke skal et trin ned, den skal i hvert fald ned på jorden til os andre, så må du godt have det en lille trin ned. Så der er nok interesse for kunsten, men ja. Jamen, jeg synes jo, den skulle være større, altså, men når man kan have i løbet af sådan et par hundrede mennesker inden, at de står, så kan jeg jo ikke sige andet, der er interesse for dem. Har du nogensinde løbet ind i nogen kunstnere à la Svend Aage Tøjser? Har der været andre? Ja, altså, der ja. Det har jo, der findes jo nogen af de helt mærkelige. Det må jeg sige, men ikke nej, ikke i hans kaliber. Han er en ener inden for det der. Det er han. Men vi havde en, som også var i Randers en gang imellem, og som er endnu mere mærkelig, Angelo von Fürsten. Okay. Som så mest holdt sig op omkring Maja og i Sverige og sådan noget, så han var men ikke på Tøjsers måde, han var endnu mere vanvittig, og der var sådan lidt Münchhausen over ham. Og de løb ikke ind i hinanden på noget tidspunkt? Nej. Trods alt? Nej. Nej. Men der var jo, han havde jo en form for ven, der også var for Randers Ville Bus. Hanemaleren, som mest malede haner. Og han boede også i København, og ham besøgte han Tøjser derovre, så man kan godt sige, at de var en form for beslægtede. Og ja, faktisk også næsten leve, bortset fra, at han havde da trods alt en form for bolig derovre. Og ham ved Tøjser besøgte, og der ligger nogle båndoptagelser med ham, hvor de snakker sammen. Og det er der altså heller ikke hovedet at have i. Claus, det har været spændende at høre dig fortælle lidt om ham og om den nye bog. Tak fordi du kiggede forbi. Selv tak. Og held og lykke med den. Jo, tak. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?